Jeg tror, at jeg ville altid være nysgerrig på, hvis jeg mødte et barn, der var så perfektionistisk og havde brug for at gøre det godt i alle sammenhænge. Altså, jeg var jo enormt ked af, at jeg fik en lidt lavere karakter i gymnastik, fordi det var ikke lige min sådan, jeg er ikke god til bolde, til noget med koordinering, ikke? Så jeg tror meget, jeg tænker, at sådan, at jeg på en eller anden måde i det måske havde, at der var nogen, der kunne have opdaget, hvor meget jeg altid kæmpede. Og så var der jo noget med, at mine fritidsaktiviteter, jeg har jo gået til alt muligt. Så har jeg gået til dans, så har jeg gået til fodbold, så har jeg gået til håndbold 3 uger eller et eller andet, for jeg kan jo ikke, det der med bold, det var jeg virkelig dårligt selv. Men der var jo nogle søde på holdet, og så tænkte jeg, det kunne jeg jo lige prøve. Og også mit voksenliv har jeg jo også gået til keramik og sådan noget, altså at tage alle mulige kurser. Så den der sådan flakken rundt i interesse, ville jeg måske have været nysgerrig på.